Lyden fint igennem. Hallo, hallo. Er du klar? Så okay. Er mit ene øjenbryn lidt kantet? Altså siger vi også glædelig jul, og det står ikke i kravspecifikationen. Jeg siger 1, 2, 3 nu, og så tager vi bare den, vi tror, den anden vil synge. Okay. 1, 2, 3. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to... Tak for i år til jer. Endnu en sæson med SharePoint Update. Azure Business Central. Microsoft Sikkerhedsteknologi. AI og Copilot. Microsoft 365 Det Update. var Fabric Fancy. Fede emner, vi har haft gang i også. Altså, Man skulle tro, vi løber tør med alle de emner, vi har haft. Der er sket ret meget i SharePoint i år, men der er kommet ret mange elementer til det grafiske. Copilot, Copilot, agenter, sustainability, Power BI. ja, gentagen fakturering. Filosofi og AI har vi også været inde omkring. Vi har holdt utrolig mange interessante forskellige afskygninger af den her Fabric Fancy. 2024 står i Copilot af i år. Hvad kommer vi til at tale om næste år? Ja, det bliver nok mere Copilot, men måske klædt ind i agenter. Flere agenter. Endnu flere fede produktnyheder. Jeg glæder mig bare vildt meget til at pakke op og se, hvad næste års AI-pakke indeholder. Der er gaver i sokken, Michael. Det skulle vel ikke være Always Azure Broadcast til Jeg næste tror, år? det er endnu flere Always Azure Broadcast til næste år. Det bliver fedt. Jeg glæder mig. Glædelig jul. God jul og... Godt nytår! Glædelig jul, og tak for nu. Glædelig jul. Vi ses i 2025, som helt sikkert bliver sikkerhedens år. God jul og godt nytår!